Pænt goddag. Nana, som sagt, arbejder i Ejner Kronerup, hvor jeg arbejder som byggeleder eller entrepriseleder. Så jeg sidder på en byggeplads til daglig. Jeg har læst diplom byggeri og infrastruktur, som er 3,5 år, hvor jeg har været i Ballerup. Og det gjorde jeg tilbage i... Jeg blev færdig i januar 18 og har arbejdet i Kronerup siden februar 18. Så det, hvad er det, 4 år efterhånden. Og er glad for det. Og glad for min dagligdag på en byggeplads. Det er sjovt. Jeg sidder i Gentofte lige i øjeblikket. Kronerup, det er eksisteret siden 1907. Det er et gammelt billede, det her. Det er Ejner Kronerup, der sidder lige der. Og det er en gammel virksomhed, og det er ret sjovt at være en del af en entreprenørvirksomhed. Det er sådan nogle, der bygger. Så hvis man har et projekt, så er der nogle rådgivere, der har tegnet det. Nogle arkitekter, der har tegnet det og regnet på det. Og jeg står så for den udførende del. Så jeg får et projekt for nogle rådgivere. Rådgivere er ofte også ingeniører, så det kunne jeg også have endt med at lave. Men jeg vil gerne være en del af den udførende del. Og være ude på byggepladsen og have det liv, der er derude, som er noget. Det er ikke et kontorarbejde, vil jeg sige. Det er noget helt andet. Men det fortæller jeg nærmere. En typisk arbejdsdag vil jeg fortælle lidt om. Det er min byggeplads i Gentofte. Vi bygger boliger. Jeg sidder i skuebyen derhen. Det er ude på Niels Stensens vej, så er det ikke så langt herfra. Vi bygger 100 boliger i alt. Vi sidder 4 mennesker i byggeledelsen, så jeg har 3 kollegaer ude i skuebyen, hvor man sidder tæt op og ned hinanden og lærer hinanden rigtig godt at kende. På godt og på ondt. Men det er sjovt. Og så har vi et sted mellem 30 og 50 håndværkere ude på pladsen, så man er med til at lede rundt og prøve at få det til at blive til byggeri på en eller anden magisk måde. Jeg har med underentreprenører at gøre. Det er det samme som en elektriker eller en VVS'er. Tømrer, murer, som I ved. Og prøve ligesom at lave en overordnet tidsplan og få fremdriftet den her byggeplads. En klassisk dag. Jeg starter gerne 6.30, stedet mellem 6 og 7. Så jeg står tidligt op. Håndværkerne møder gerne der 6.30-7, og jeg kan godt lide at være der, når de er der. Når de møder ind og siger pænt godmorgen. Så det gør jeg, at man lærer at stå tidligt op. Så går jeg en tur på byggepladsen og siger, nå, godmorgen, og hvad skal der ske i dag? Og er vi friske og glade og klar til en god dag? Og prøver at køre lidt pingpong og have det gode humør klar. Der er altid, når man går sådan en runde, 1000 ting, der er galt, eller mange problemer, eller noget, vi lige skal løse, eller... Man kan tro, at sådan en morgenrunde tager 5 minutter. Ofte er jeg først tilbage igen 1,5 time efter, jeg gik ud af min skurby. Men det er det, jeg synes, der er fedt. Man aner ikke, hvad man går ud til. Og så er der nogen, der siger, hov, vi har ikke fået vores varer, eller ham der står i vejen, eller det der er ikke, som vi har aftalt. Eller, og så må man bare løse det på stedet. Og folk kigger på mig for en løsning. Og jeg kigger efter en voksen, og så, gud, nej, det må jeg nok selv lige løse på en eller anden måde. Og det må man jo så gøre så godt, som man overhovedet kan. I samarbejde for det meste. Så går jeg ind på min plads, når jeg har gået min morgenrunde. Jeg sidder der til venstre inde i skurebyen. Der er sådan en kontorplads, så det er med hæve sænke skrivebord og sådan noget. Så det er ikke, fordi det er helt kummerlige forhold, men det er ikke en klassisk kontorplads, som man kender fra større virksomheder. Og det er min chef, der sidder derovre for mig, og så sidder der 2 inde ved siden af. Og vi har køkken, og vi har opvaskemaskiner, så det er luksusforhold for sådan en skureby, det er dejligt. Og så har jeg bare en masse papir, hvor der står en masse to-do-punkter, jeg har, som jeg er kommet på, mens jeg har gået en runde, så har jeg en app på min mobil, hvor jeg skriver, gud, når jeg skal også lige have rykket ham der, hvorfor han ikke er kommet, og der skulle være fude derovre, hvorfor er der ikke blevet fude der, eller den der løsning derovre, den er grim. Og så skriver jeg lige ned på min telefon, og så har jeg en masse punkter, jeg skal kaste mig over, og det er alt for stort og småt. Det kommer lidt nærmere ind på. Så har jeg lavet en plan der kl. 7.30, jeg vil gerne prøve at nå de her 3 punkter i dag, og så sker der det, som der altid gør på en byggeplads, så sker der et eller andet, man ikke aner, hvad jeg er. For eksempel her forleden, der havde vi et vandrør, der brudt, hvor graveren han kom til at ramme vandrøret. Han havde var godt klar over det, det lå der, og han havde set det, og det lå blotlagt, men på en eller anden magisk måde ramte han det alligevel. Og der var bare vand over alt i hele den her udgravning. Det blev et bassin, det er ikke meningen, det skal være det. Og vi endte med at oversvømme hele Brogårdsvej, og det var... Ja, så det starter med, at han ringer til mig, og jeg tager den egentlig ikke, fordi jeg lige står og snakker med nogle andre, som man jo gør, og så ringer han igen. Han stadig ikke lige, fordi... Og hvis det er virkelig vigtigt, så må han jo ringe en tredje gang. Det gjorde han så. Og så kommer du lige herned? Jeg har et lille problem. Og jeg kommer sådan slendrende ned, fordi jeg har problemer. Det er der altid. Det er altid vant til at løse. Sådan er det bare. Jeg tager det ikke helt seriøst. Jeg kommer ned og ser det der. Og det er sådan en lidt mere alvorlige problemer, man har. Fordi det kan hurtigt ende rigtig galt.
Vi har sådan nogle høje elementer der, og vi bygger en støjmur. I kan se hele vejen op der. Lyngby Motorvejen er herude af Brogårdsvej, og det larmer ret meget, og det larmer for meget til, at man egentlig må bygge boliger op af det. Så derfor har vi bygget den her støjmur for at give noget støjdæmpning ind til de her boliger. Så det der, det er 5,5 meter høje elelementer, der står nede på jorden, og de står jo så nu i en meter til halvanden meter vand. Og det har de ikke så godt af. Vi er lidt bange for, at grunden nedenunder bliver, altså jorden skyller væk. Og hvis den gør det, så aner man ikke, om det vælter, og hvad vej det vælter. Herude er der fortov og cykelsti, og herude er der en vej. Så det er sådan de der tanker, der ligesom, når man ser det her op der, der er et bassin. Okay, hvad er problemet? Hvad kan gå galt? Hvad skal vi have iværksat hurtigst muligt? I kan se, det her, vi bygger støjmuren hele vejen rundt her. Vi kalder det Berlinmuren. Gentoftes Berlinmur. Det er noget af det bygningsværk, det her. Nå, hvordan griber vi det så an, når vi ser det her brudte vandvær? Nå, man ved, hvem der er vandforsyningsværket. Det er Novafos. Så jeg skynder mig hen og hiver deres sådan noget nummer, akutnummer frem, ringer til dem, siger, ja, jeg står her og har brudt et vandrør. Nå, okay, jamen vi kommer ud med det samme. Det her vandrør, det er 25 cm, så det er sådan en forholdsvis stor en, der kommer rigtig meget vand. Og siger, I må gerne skynde jer. Ja, jamen vi kommer. Og det gør de så, og prøver at lede efter de der brønde, hvor man skal slukke hanerne, hvor man skal slukke hende og køre lidt rundt. Og imens så har vi bare aktiveret alle på pladsen, alle vores bygge, mine kollegaer og mine tømmer, og ud og så spærret af hurtigst muligt, fordi hvis de der elementer blev underskyllet, som sagt, så kunne de jo finde ud af at vælte ud på vejen. Så det er bare om at spærre, stop cyklister, stop trafik, ud på vejen og rundt, og så finder jeg alle de pumper, jeg har, og på hele pladsen ringer til min jordentreprenør, der også har en masse pumper, smider det i det der bassin, skynder at pumpe det væk, og krydser alt, hvad jeg har, for at det der ikke vælter. Og ham gravføreren, der har brudt det her vandrør, har der nærmest gravet færdigt, fordi han er så ked af, at han har gjort det. Og det kan man godt forstå, står der. Ja. Det var sket omkring kl. 10, det her. Vi brød det her vandrør, og så at de der fra Novafos, de er der måske et kvarter efter, og begynder at gøre noget ved det, og får ligesom stoppet vandet godt, så langt så godt. Så skal vi have pumpet vandet ud, så hæver vi fat i en slamsuger, der helt tilfældigt holder over på den anden side af vejen, og vi får tømt det her bassin, som efterhånden er. Der var rimelig meget vand. For så konstateret, okay, det var et rimelig stort brud. Får fritlagt det, får gravet det frit, ringer til Novafos igen, nu kan I godt komme ud og reparere det. De sætter så sådan en plastik rør på her med nogle muffer, og de muffer, de har fået med, de er selvfølgelig ikke store nok, så de skal tilbage igen, og jeg har naboer, der ringer til mig og siger, hvorfor har vi ikke noget vand? Og over på den anden side af vejen, der er der en børnehave med 50 børn, der ikke har noget vand, som også er sådan lidt, ja, man har lidt dårlig samvittighed over, at det er sket, men man kunne ikke gøre, jeg kunne ikke personligt gøre for det, og det kan gravføren i virkeligheden heller ikke, ulykker sker, men man må ligesom tage den her, det er bare med håndtering af folk, der ringer og prøver at være venlige, og vi arbejder på sagen, og alle mine andre håndværkere, der går og arbejder andet sted, de er sure over, at de ikke kan bruge toilettet, og de er tørstige, og det skal man også håndtere. Ja, vi arbejder på det. Man kan godt, når man har hørt blevet spurgt for 50. gang, sige, ja, vi arbejder stadig på det. Stop med at spørge. Men det må man tage med. Ja, det ender så med klokken 3, at vi får vand igen. Så det var en lang dag uden vand. Og de endte med at måtte køre rundt med vandtanke til børnehaven og sådan noget. Men det lykkedes. Det var en begivenhedsrig dag. Nå, frokost. Skal man have det? Frokosten er heldig i Skurbyen. Man må heller ikke ringe til håndværkerne i deres frokost. Puha, det går ikke. Nå, 12.30. Alt muligt tid. Det kan godt være lidt svært at sige, hvad man ligesom laver i løbet af en dag. Netop som jeg lige fortalte, man kan have planlagt et eller andet, så bliver det afbrudt. Så skal man bare håndtere problemer. Jeg tror, at det er nok det, jeg gør det meste i løbet af min dag, det er at konstatere, at der er et problem og prøve at gøre noget ved det. Nogen, der ringer til mig og siger, noget er gået galt. Nå, så må jeg smide, hvad jeg har i hænderne, eller sige, jeg vender lige tilbage, eller det skal jeg have løst til i morgen, eller ja. Det er rigtig meget mailskriveri. Både mails med mit underentreprenør, mails med mine rådgivere. Det kan være, at man sidder og skal i gang med noget facadearbejder, hvor arkitekten har tegnet et eller andet, og så står man med tømmeren og siger, han siger, det der, det kan slet ikke lade sig gøre. Nå, så må man ringe til arkitekten og sige, hvad har du tænkt dig? Jamen, det er det, jeg har tegnet. Jamen, det kan ikke lade sig gøre. Men så siger arkitekten, jamen, hvordan vil du så have det? Ja. Så må man jo sætte sig ned og finde ud af, hvordan man så vil have det. Og det er det der, sådan, så opstår der et problem, når man skal til at i gang, og så må man ja, tage sig af det. Og det er mega fedt, for så får man lov til at forme det lidt, som man egentlig gerne vil have. Langt hen ad vejen, og det er sjovt. Så har jeg mange møder om alt muligt ting.
For eksempel, hvis vi skal starte nogle gulvarbejder, så indkalder vi gulventreprenøren ind og siger, godt her en måned før, er du klar, og det skal være den her type gulv, vi laver den her type opbygninger. Der skal ske de her arbejder før, og sådan koordinere, om vi er klar. Har en masse ugentlige møder, byggemøder, hvor vi tager status på byggeriet, sikkerhedsmøder, hvor vi gennemgår sikkerheden på byggepladsen. Økonomimøder holder min leder og jeg, hvor vi ligesom tager status på økonomien, hvordan ser det ud. Så skriver jeg referater og projektnotater og prøver at dokumentere alle de her aftaler, man lige står og laver ude bag en af bygningerne og siger, nu gør vi sådan her, godt, det gør vi. Og så kan man hurtigt komme ind igen, og så var det glemt. Og hvis jeg så kommer på en ny sag, eller man 5 år skal finde ud af, hvad var det egentlig, vi aftalte med det kloak dernede, hvordan ligger det egentlig? Så er det meget godt lige at få det dokumenteret. Så det skal man også huske at gøre meget af. Få det skrevet ned, skrevet til rådgiveren, vi har aftalt det her, det er det, vi gør. Vi er enige, godt, så jeg har min ryg ren. Og så ja, afklare diverse problematikker. Lidt budget- og økonomistyring. Den her sag, det er en entreprisesum på 150 millioner kroner. Så det er ret mange penge, man har med at gøre. Hvilket også er virkelig sjovt. Altså, man er den, der skriver under på en kontrakt til 5 millioner, eller 40 millioner, eller hvad det kan være. Så man har med mange penge at gøre, hvilket også, det kan føles lidt voldsomt, men man har god rådgivning, og det er i virkeligheden virkelig sjovt at have med så mange penge at gøre. Og prøve at få det til at gå op, og ikke bruge for mange penge, er også en stor opgave. Det kan også godt være, at arkitekten har tegnet et eller andet, eller beskrevet et eller andet specifikt produkt, så kan ens opgave godt være at prøve at se, om vi kan finde et alternativt produkt eller en alternativ løsning, der er billigere, og så prøve at tjene de penge. Det er virkelig en sjov opgave at se, om man ikke kan. Ja, man må gerne komme hjem med et overskud på sagen. Og det er ja, en evig kamp også nu, når man opdager, at der lige pludselig sker et eller andet problematisk, så ryger der ofte nogle penge med i det problem, man lige opdagede, og det skulle man gerne have en anden pulje, man kan tage fra, håbentlig man har tjent nogle penge et andet sted. Så det er også et økonomisk perspektiv på det, der er ret sjovt. Og så ja, laver jeg bare en masse små ting hele tiden. Og det er også det, der gør det sjovt. Eksempelvis, det her det er nogle af ungdomsboligerne, vi bygger. 52 styks, så hvis nu I ender med at læse herude i DTU, så kan I bo i det på sigt i Gentofte. Det er 2 kilometer væk. Skulle lige sælge. I kan bare komme op, hvis I vil have skrives op. Der skal vi lave nogle facader, som man laver på sådan nogle alu-lægter her. Det er sådan nogle skærmtegl, som er sådan en aflang mursten i virkeligheden, man hægter op. Og vi har vinduer og nogle inddækninger rundt omkring de her vinduer. Og vi skal så til at starte de her facadearbejder op. Arbejderne forud for det er, at man har fundet ud af, hvem der skal gøre det. Vi har vores egne tømmer i Ejne Kronerup, så jeg har en tømmerformand, der er ansat i Ejne Kronerup, og så 3 tømmer til det. Så har jeg bestilt materialerne, skærmteglen, som jeg hænger på, alulægterne, de skruer, der skal bruges. Så skal vi finde ud af, hvor er det, det skal laves fra. Liften, platform, stillads, hvad for en løsning vil man helst bruge, hvad er det mest økonomisk fordelagtige, hvad virker bedst i praksis. Så er alle mulige løsninger omkring hjørnerne, omkring vinduerne, snefang, hvordan sørger man for, at der ikke kommer insekter rundt omkring, hvordan sørger man for, at der ikke kommer vand inde bag facaden. Er sådan nogle små detaljer, som arkitekten godt har gjort sådan nogle tanker om, men som man så står med det og skal lave det, kan have alle mulige andre idéer til, hvad man skal gøre. Så det snakker vi meget om. Ja. De her skærmtegl, de har den højde der, og det er et meget stærkt ønske for byg her, at de går op i lige sten, sådan så vi ikke skal skære dem på noget tidspunkt. Og de her vinduer, de sidder jo, hvor de skal, så bruger vi en del tid på, hvordan sætter vi alulægterne, hvor meget kan vi strække de her skærmtegl, så det passer med, at det går op imellem. Det har vi gjort et forsøg på her, hvor den så ender her, men så er den fuge, der er heroppe over topinddækningen, alt for stor i forhold til den fuge, der er her. Og det er vi ret sikre på, at hverken bygherre eller arkitekten vil synes er særlig kønt. Vi synes heller ikke selv, det er særlig kønt. Så det er at stå og have en dialog om, hvordan løser vi lige den detalje? Hvordan får vi presset den her skærmtegl lidt længere ned? Og sådan. Man kan stå der med et brudt vandrør og stå og have skrevet en kontrakt til 5 millioner, og så kan man stå og løse sådan nogle små ting der, for at få det til at se fedt ud. Og det er bare den fedeste følelse, når man ved, at det ender godt, og det bliver virkelig flot, og man føler, man har været med. Jeg har godt nok ikke selv haft det i hænderne, men jeg har på en eller anden måde været med indover til, at det blev et flot byggeri. Det er en fed ting. Af andet, alt muligt ting, så om bagen af bygningen skal vi lave sådan en skrænt her om bagved, og da vi begynder at grave ud, min gravfører gør, i styrtende regnvejr, og den er meget stejl, og heroppe er der en bygning, og herhen er der en sti, så begynder den at bryde. Altså, det begynder at falde sammen stille og roligt, meget mere end, altså hver gang man tager en skovfuld jord, så begynder den ligesom at falde mere med, end det gravkunden tager. Så ringer han til mig og siger, nu går det går ikke så godt herover. Går over og ser den, ja okay, vi skal have fat i en geotekniker hurtigst muligt, stop hvad du har gang i, så får jeg en geotekniker ud, og vi kigger på det og siger, hvad kan egentlig lade sig gøre? Det han var ved at gøre her, det var at grave ud til en mur, som vores landskabsarkitekt havde tegnet.
men som der i virkeligheden slet ikke var plads til, fordi vi kunne slet ikke grave så langt ind, så ville det skride sammen. Og det er igen det der med, at man har et eller andet projekt, som der er nogen, der har tegnet og tænkt, det var sådan, det skulle være. Det er så mit job at føre det ud i praksis, og ofte så kræver det, at man ændrer på det. Og så er man den, der står for at lave ændringer og finde på et eller andet. Og det er virkelig sjovt, udfordrende, men virkelig sjovt, at man kan have den indflydelse på det i samarbejde med håndværkerne. Så ja, det her, det var ved at skride sammen. Det gik ikke. Ringer til geoteknikeren, får ham ud, han er på tilsyn, finder på nogle nye idéer. Hvad kan vi gøre? Jo, hvis vi hæver terrænet en smule, så bliver det ikke lige så stejl en skråning, så skal den ikke så langt ned. Hvad hvis vi trækker skråningen lidt tilbage, så den ikke har så stejl en hældning, men måske kan flade lidt mere ud? Det var en idé. Står pingponger med geoteknikerne og håndværkerne om, hvad der kan ske. Kommer frem til nogle forskellige løsninger. Så kommer det i mål på en eller anden måde. Og ser faktisk meget fint ud. Jeg synes, det er så fint ud. Det er selvfølgelig bare en bunke jord, men det er så flottere, end det var før. Og man kan lave en ordentlig skråning. Og det, der var hele pointen, er, at vi skal have 5 meter her bagud til et redningsareal for brand. Og man kan ikke bare lave skråning hen. Og det er der også i projektet. Man kan godt nogle gange tænke, hvorfor er der det? Men det er der en god årsag til. Og det skal man selvfølgelig overholde. Ja. Så kl. 2 kan det være, at jeg har et UE-møde, det er også det, vi kalder et byggemøde. Det er, hvor man sidder med alle formændene, altså formanden for elektrikerne, formanden for VVS'erne, formanden for tømmerne, dem alle sammen, og snakker om, hvad skal der ske de næste 3 uger? Hvad er planen? Du er i stuen, du er på anden sal, og VVS'erne er også på anden sal, og jeg skal til her nu, men jeg kan ikke komme til, før VVS'erne har været her. Kan VVS'erne så komme op nu? Og sådan, det er meget en proces, man prøver at få et så godt flow i det som overhovedet muligt. For så snart der står nogen og venter, så snart vi ikke er klar, så snart man må skyde nogen ud længere ud i fremtiden, fordi der er nogen, der ikke har gjort det, de skulle, så koster det penge. Og vi vil i hvert fald ikke, vi vil altid gerne aflevere byggeriet til tiden, vi vil ikke blive forsinket, for det koster rigtig mange penge. Så det er hele tiden om at få så smooth en proces i det, som overhovedet muligt. Det er godt flow, og det bruger vi de her videre på. Hvad der skal ske, hvad er deadlinesne, hvad skal afklares? Det kan være, at VVS'eren ved, at han skal i gang med gulvvarme her om 3 uger, men han synes egentlig, at det der produkt, der er beskrevet, det er han ikke så glad for at bruge. Det er noget bøvl at montere. Kan han bruge noget andet? Så spørger han mig om det, så skal jeg selvfølgelig spørge rådgiver. Kan det lade sig gøre? Så er det sådan, at man har en mellemlederdialog for at lande det så godt som muligt. Så VVS'eren er glad for det, han skal lave, og så kommer der et bedre flow i det. Ikke? Ja, hvorfor er jeg så entrepriseleder, byggeleder? Jeg håber, I har fået lidt forståelsen af, at ingen dage ligner hinanden. Og man tror, man kommer ind til et eller andet, og det er aldrig sådan. Og det er det, jeg synes, der er det fedeste. Man blinker, og så er dagen gået, fordi man har bare lavet 1000 forskellige ting. Det er virkelig sjovt. Der er slet ikke noget, der ligner hinanden. Og man skal være klar på at være... Altså, det er et problemknuserarbejde. Man skal være glad for den, der står for enden af det, at de har problemer, og folk kigger på dig, og så er det dig, der skal løse det på en eller anden måde. Det skal man synes er sjovt. Og det synes jeg virkelig, det er. Og man står selvfølgelig aldrig helt alene med det. Man må altid sige, det ved jeg ikke. Hvad synes du selv? Men det er virkelig, det er virkelig, virkelig sjovt. Og så er man kan være en del af løsningen og komme med nogle kreative forslag, og hvis man så kommer på noget godt og ser det lykkes i virkeligheden, det er virkelig et job, hvor det giver tilbage meget hurtigt. Man finder en løsning, og så sker det. Og så kan du se, okay, det problem, vi havde, det er ikke et problem længere. Så på den måde er det virkelig det er tilfredsstillende. Så når man er på en byggeplads, så er man jo ikke det samme sted så lang tid ad gangen. Jeg har været her i Gentofte i et år, og skal være der et år mere, og så ved jeg ikke, hvor jeg skal være henne efter det. I en byggeplads i København, eller nordpå eller sydpå, det er ikke til at sige. Lige her i Kornrup, der arbejder vi primært i Store København. Jeg har siddet i Esbjerg før, og kan komme til at sidde i Køge, måske længst væk, men det er sådan det. Men der er jo mange andre virksomheder, som er på landsplan, og man kan være på Fyn, Jylland, og så ved man det for en periode, indtil man skal bygge noget nyt. Så det skal man også synes er sjovt, og det synes jeg også, det er. Så kan jeg også godt lide det, fordi det her job som entreprenør, der er man den, der bestemmer, og jeg kan rigtig godt lide at være den, der bestemmer og sidde på enden af tingene. Så det skal man også kunne bære. Og det, ja, det gør det sjovt. Ja. Og så bare fedt at se noget, der er et projekt, der er tegnet, og så fører det ud i virkeligheden. Om 20 år bliver jeg rigtig irriterende at køre ture med, for så kan man sige, det der har jeg lavet, og jeg var lige med på det der projekt der. Ej, der den sten havde vi også det på det projekt, vi brugte deroppe. Og det er sjovt at kunne se det i virkeligheden. For eksempel her, det er en arkitektvisualisering, og det er sådan, vi er nu her. Jeg ved ikke, om I kan se, det ligner lidt. Om bag på bygningerne, og sådan ser det ud i virkeligheden. Fedt at få det til at ligne. Jeg synes faktisk, det er flottere i virkeligheden, end der visualisering. Og det er jo godt. Det er ungdomsboligerne, igen kollegiet.
Og I kan se med de alulægter der, vi er ved at lave, hvor de hænger de her skærmtegler op på. Ja. Det var det. Nogle spørgsmål? Spørg løs. Vil I ikke starte med at give Nana en hånd? Tak. Tusind tak, Nana. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Det var der dernede. Jeg kommer lige til dig lige om lidt. Du får den lige først. I får lige lov til at vente lidt. Undskyld, vi har bare lige erfaret, at det går lidt bedre, hvis man får en mikrofon, så alle kan høre spørgsmål. Hej, Nana. Hej. Jeg vil bare spørge, hvordan er det at være, jeg tror, du er den eneste kvinde i firmaet. Hvordan er det? Altså, hvordan tog du imod det? Jeg er blevet taget rigtig godt imod, synes jeg. Jeg synes, det er virkelig sjovt at være den eneste kvinde, eller virkelig sjovt. Jeg synes, det er spændende, fordi det generelt bliver taget virkelig godt imod. Jeg er den eneste kvinde, jeg ser på byggepladsen. Jeg ser aldrig nogen andre kvinder på mit arbejde. Det skal man selvfølgelig også lige vende sig til, men generelt kan jeg godt lide det. Jeg synes, folk er sødere mod mig, end de er mod mine mandlige kollegaer, egentlig. Det, der kan være lidt irriterende, det, man kan nogle gange godt blive snakket lidt henover, sådan, men det, så råber jeg bare lidt højere, eller snakker lidt højere. Så. Man skal sådan have lidt... Ja, her kommer jeg-agtig attitude, men det lærer man. Det havde jeg ikke til at starte med, men det lærer man ligesom, at det kræver. Så jeg synes generelt, at det er positivt. Jeg synes, det er fedt. Og jeg har ikke oplevet særlig meget negativt. Jeg har haft en enkelt, der har sagt, gider du ikke skrubbe op i køkkenet? Men det må man sige. Farvel og tak. Skrub selv op i køkkenet, hvis du mangler det deroppe. Ja. Men det er også en del af det, at være på byggeplads, man skal kunne den der. Jargonen er sådan lidt, men det gør det også sjovt. Hej. Hej. Hvordan kom du, sådan, da du var færdiguddannet, hvordan kom du så ud på sådan arbejde? Godt spørgsmål. En af mine lærere, undervisere, som jeg havde været til eksamen med, havde en kontakt med Kornerup og havde en aftale om, at han skulle se, om han ikke kunne skaffe nogle folk. Og så dem, der fik 10 eller 12 til den her eksamen, skrev han så til og spurgte, kunne I være interesseret i at arbejde i Kornerup? Og det var 2 måneder, inden jeg blev færdig som ingeniør. Og så tænkte jeg, ja, det giver da et skud. Jeg troede egentlig, jeg skulle være rådgiver og sidde og regne på projekter. Men så tænkte jeg, ja, jeg prøver at sende en ansøgning, og går egentlig ikke sådan helt vildt meget ud af det. Så sender vi bare et eller andet. Og blev så kaldt til samtale, og tænkte, nå, det gør vi da bare. Og så fik jeg faktisk tilbudt jobbet en måned før jeg var færdig, og tænkte, det var da virkelig lækkert. Nå, så prøver vi det. Jeg troede egentlig ikke, jeg skulle på byggeplads, men tænkte, jeg giver det et skud. Så det var egentlig den vej, og har været virkelig glad for det. Og glad for, at jeg ikke er rådgiver, egentlig. Så ja, det var den vej igennem. Men ja, jeg tror, at vi blev færdige, vi var 80, der blev færdige, og der var 10% eller sådan noget, der stod uden job, inden de var færdige. Så der er især i byggebranchen her, der er mangel på folk. Og det er dejligt. Jobsikkerhed, det er altså godt. Der var et spørgsmål. Den kommer straks ned til dig. Hvordan kan det være, at du valgte, at det skulle være diplomingeniør frem for civilingeniør? Jeg vidste faktisk ikke rigtigt, hvad jeg ville læse. Jeg havde arbejdet som pigoline i en rådgivende ingeniørvirksomhed. Og så tænkte jeg, det kunne være ret fedt at kunne bygge sit eget hus en dag. Tænkte jeg, så det kunne jeg da godt prøve. Og så synes jeg, 5 år var lidt uoverskueligt for noget, jeg ikke var sådan helt sikker på, jeg ville. Så tænkte jeg, nu tager jeg 3,5, og så kører jeg altid tage civil norm på, hvis det er det. Og så kom jeg i gang, og så da jeg egentlig var færdig efter 3,5 år, så tænkte jeg, nu prøver vi lige at arbejde lidt. Og så kunne jeg altid komme tilbage og læse en kandidat, hvis det er det, jeg ville. Så jeg synes egentlig, at diplomen giver meget gode muligheder. Og nu har jeg ikke lyst til at læse en civil. Jeg har det fint med at have læst 3,5 år på diplom. Og så er det meget praksisorienteret, og det synes jeg også er fedt. Godt lige at have tingene i hænderne og komme ud, og vi havde mange byggepladsbesøg, og praktikken også er virkelig gavnligt. Så jeg er glad for, at jeg gik den vej. Hej. Jeg skal bare høre, for den løn, du får, er det hvad for et projekt, du er i, eller har du en fast løn? Jeg har en fast løn. Okay. Og det er uafhængigt af, hvad for et projekt, jeg er på. Det var faktisk også lidt det, der lukkede i forhold til entreprenører i stedet for rådgiver. Entreprenører er også lidt højere lønnet, end rådgiver er. Så
Det var egentlig også. Jeg havde da lidt at spille ind. Men som sagt, så kan man med min uddannelse også være rådgiver. Jeg har faktisk arbejdet med flere, jeg har læst sammen med på det her projekt. Det er også lidt sjovt, at man møder hinanden på den måde. Ja, jeg ser et spørgsmål hernede. Kom hen til dig. Ja, hvor meget tænkte du på karakterer, mens du studerede? Eller gjorde du ikke det? Karakterer? Ja. Jeg tænkte lidt på det. Altså, jeg kan godt lide at prøve at levere et ordentligt produkt på den måde, og kan godt lide ligesom at stræbe efter det, men samtidig så er studiet også... På nogle tidspunkt kan det jo være ret hårdt, sådan en eksamensperiode, så jeg gik derop i det, men altså, jeg blev på ingen måde spurgt af mine karakterer, da jeg var til jobsamtale. Og det har aldrig vægtet på noget tidspunkt, hvad jeg har haft af karakterer, så den stræbte mig i og efter det i studiet, er egentlig ikke noget, jeg har brugt på mit arbejde eller i forbindelse med at få et arbejde. Så det har nok egentlig været for mig selv primært. Flere spørgsmål? Jeg har lyst til at spørge dig om dengang du skulle vælge uddannelse. Ja. Altså, så kunne jeg forstå, at du havde nogle overvejelser om længde på uddannelse eller et eller andet, hvad der var muligheder. Men hvis du tænker tilbage på med den viden, du har nu, og hvis du så tænker på dit fortidsjeg, hvilket råd ville du give dig selv? Eller hvad ville du ønske, du havde fået at vide af gode råd? Jeg synes, at man bare skal gøre det. Altså, give det et skud. Det er meget stort pres at lægge på sig selv, hvis man skal føle, at man skal vælge den uddannelse, det bare skal være det job, man skal lave resten af sit liv. Altså, det er ret svært at tage stilling til, hvad man skal lave resten af sit liv, når man er lige gået ud af gymnasiet. Så jeg tog også to sabbatår for ligesom at være klar, så var jeg egentlig glad for, at jeg bare kastede mig ud i et eller andet. Og mavefornemmelsen var egentlig ikke overhovedet ikke 100% sikker på, at det var det, jeg skulle. Men jeg synes, der var nogle enkelte fag, der var spændende. Så bare, ja, kaste sig ud i det, og så kan man altid stoppe, hvis man ikke synes, det er fedt, og så prøve noget andet. Så jeg synes, man skal ikke ligge den... Man kan selvfølgelig overveje beslutningen, men man skal heller ikke så meget pres på sig selv, behøver man heller ikke at give sig på den beslutning. Så ja, prøv det af. Tak for det. Jeg får lyst til at stille spørgsmål mere. Som jeg synes, det var rigtig interessant at høre dig fortælle om alle de kompetencer, du egentlig bruger i din hverdag. Som jeg hørte, det var meget noget med at tage nogle beslutninger, også i en lidt presset situation, som det lød som om, at det der vandrør, der bare står og fosser ud, og du skal ligesom bare løse det og komme i gang. Du er den, der bestemmer, og du skal få folk til at tale sammen, du skal bestemme en rækkefølge af nogle bestemte ting, og sætte folk i gang og sådan. Hvor meget af det, synes du, du har lært på din uddannelse? Var det sådan, I arbejdede også på uddannelsen? Ja, diplomen er meget gruppearbejde, så det er også meget med at få et eller andet projekt stablet på benene i sammen. Så det synes jeg, man lærer meget af på den måde, og har kunne bruge meget på arbejde. Og så rent fagligt, altså det er jo en byggeplads, og diplomen, der prøver man at arbejde både med VVS-installationer, ventilation, konstruktioner, veje kan man også, og vand. Så det er egentlig fedt, at man har snuset lidt, til det, lidt af det hele, fordi jeg arbejder ikke med noget specifikt. Det er ikke VVS-delen, jeg står for. Jeg står for hele byggeriet, så det er meget fedt at have kunne... Jeg kan ikke meget af noget af det, jeg kan lidt af meget. Og det er brugbart. Tak for det. Jeg kigger lige ud på jer igen for at se, om der er nogen her på faldrebet, der vil stille det sidste spørgsmål til Nada. Ellers så stiller jeg mig lige ud der, hvor diplombyggeri og infrastruktur er, så man er velkommen til lige at komme derud og snakke. Og over i messehallen? Ja. Super godt at vide. Så hvis I har et sådan mere en-til-en spørgsmål til Nana, så kan I finde hende derovre bagefter. Ja. Vil I ikke være sød og give hende en hånd mere?